skal lige finde den der. Vi kan ikke Super Mario pjat. Så ser vi Night on the Bald Mountain. Beep. Boop. Jeg tager den lige på igen, ikke også? Så vi får fra igen, hvis vi har fundet note. Mikrofon. Jeg tror det er fordi jeg tror ikke at I kan høre det, når det er at jeg ikke bruger mikrofon til klaveret. Eller iPad'en hedder det så. Som der ikke nu spiller. Siger vi lige sådan igen. Da, da, da.
Var den ikke det? Jo, det var den da, ikke også? Ja. Ja, det synes jeg også. Jamen, vi kan lige tage en lille Ask Me. Spørgsmål. Ja, her står. Hvor gammel er du? Og hvor lang tid har du haft din YouTube-kanal? Jamen, det er jo et godt spørgsmål. Jeg er 9 år gammel. Og jeg har haft en YouTube-kanal i nogle uger. Jeg har hentet lige et andet spørgsmål. Nej, vi siger bare goodbye.